Granbo er et bosted for unge og voksne udviklingshæmmede under paragraf 107, hvor vi har plads til 9 unge mennesker. Vi har Katarina, som bor herude på Granbo. Katarina, hun har boet herude nu i 8 år. Hun kom herud, da hun fyldte 18. Så jeg kendte ikke nogen, da hun kom herud. Men lynhurtigt kom hun ind i kammeratskabet eller livet herude. Og de er som sagt utrolig gode til at hjælpe hinanden. Så det var sådan helt naturligt, at hun bare blev en naturlig del af Granbo. Vi oplevede sådan ret hurtigt den der sådan hjemlige følelse, der var. Og alle var enormt åbne og kom ind og se mit værelse. Og Anna kendte jo så et par stykker, der var herude. Og det var et kæmpe plus. Det virkede nærmest som en familie, man trådte ind i. Ja. Det er utrolig rart at komme ind og bare mærke, at alle omfavner hinanden her. Alle vil hinanden rigtig meget. Og, hjælpe hinanden. Ja, og det er, som de hurtigt kommer til at sige, det er mine Granbo-søskende, som der er herinde, og jeg skal hjem. Ja. Jeg skal ikke ud til far og mor og hjem der. Nej, jeg skal hjem på grænsen. Det vi også godt kan lide, det er, at Granbo laver rammerne og rutinerne for de unge mennesker i samarbejde selvfølgelig, og det er forudsigeligt for de unge mennesker. Det hjælper i hvert fald vores datter rigtig, rigtig meget. Det her samarbejde, der er både mellem os og personale, men især mellem de unge mennesker og personale, det er virkelig noget, der styrker deres selvtillid. Det kan vi se på dem alle sammen herude, hvor meget af det giver, der er en rolig hverdag, som der bare er styr på, og de bliver bakket op i alle de her ting. Også netop, at man gør meget ud af, at de unge mennesker skal ud af huset, de skal til fester, de skal til koncerter, de skal nogle forskellige ting, hvor de kommer ud socialt, og det gør også bare, at deres sociale kompetencer bare også er steget rigtig meget. Der er jo højt til loftet og skønne områder, og der kan blive spillet bold, der kan blive spillet petanque og gå tur ned i det lille område der. Og vores Anna, hun har en lille have ude foran hendes lejlighed der, og den går hun mere og mere op i. Det er også en lille frirum for hende. Hun sidder derude, og hun sender billeder af træerne og himlen og fugle. Og i år har hun gået op i at skulle dyrke nogle chili, og vi har fået enormt mange billeder af de her chili, og glemmer at vande dem nogle gange. Men det er der også en læring i det der med. Altså samarbejde med personalet herude er også helt eminent. Vi kan altid ringe. Der er altid nogen, der tager telefonen. Og spørger vi om et eller andet, så får vi svar på det. Er der nogle ting, som vi gerne vil følge op på, så bliver jeg fulgt op på det med det samme. Når nu sidder der til jer dernede og spiser, og så spørger hun, far, vil du ikke lige hjælpe mig med at smøre her? Ikke? Og der er jo ikke noget med, at Granbo så går ind og blander sig og siger, nej, det skal til at klare selv eller andet. Jamen der får jeg lov til at være forældre og få lov til at hjælpe hende eller støtte hende i det, hun er gang i der. Det synes jeg bare er så fint, og det fungerer bare på rigtig mange planer, synes jeg, at man er forældre. Men i og med, at både de unge mennesker og os godt ved, hvordan tingene kører ud, så giver det heller ikke andet til konflikter eller noget. Så indgår forældrene bare som sådan en almindelig del af hverdagen herude. Vi oplever et helt unikt fællesskab blandt de unge mennesker og et sammenhold. Og jeg ved med sikkerhed, at de vil elske, at der kom nogle flere ud og boede på Granbo.